et uge bukser på igen. Vi har arbejdet sammen i over 80 år, og det er hver gang, det er galt med dig. Mickey. Vi fik dem. Hyr. Rettighederne til jer. Yes. Disney har nu rettighederne til filmatiseringen. Ja, Hassan. Det bliver den vildeste pengemaskine. Vi skal bare genbruge lidt af det gamle. Noget af det, vi ved, holder. Jeg har faktisk allerede et par idéer, du lige skal se. Hold lidt, gør klar! Mener! Nu skal du se. Det her, ikke? En klassiske gadedreng. Agrabahs bad boy nummer 1. Gør klar til 2 perker på et tæppe. Og action! Det bliver altså for meget mellemøsten til det brede publikum. Folk er træt af det der. Ja, og jeg er træt af din stemme. Nå, okay. Ja, jeg kan godt se, du har en pointe. Okay, hold to, gør klar! Nu skal du se. Den her, ikke? Den holdt til Avatar. Den kan jeg sagtens tage en tur til. Gør klar til. Jeg kom til det land, som var dit. Som så blev mit. Efter det havde været dit. Og som så nu er mit. Og action! Har du aldrig heller op at lave et knæk og flygte et stjålet ABC? Og kan jeg låne 2.000 kroner til på lørdag? For jeg skylder til en perker ned på gården. Godt! Ej, Anders. Altså, var det virkelig det der, jeg og Hassan forsøgte at sige med digtet? Fuck dig, far, dit røvhul. Altså, jeg føler bare ikke helt, det fanger smerten i teksten. Men altså, det var mega fedt med kolibrien. Ja, okay. Point taken. Vi skulle nødt til at være mere ægte. Okay, ud med jer! Ud! Nej, ikke dig, kolibri. Det er pissefedt, du bliver bare ved. Pissefedt, det der. Pissefedt! Yes, du kører! Sådan. Nu skal du se. Hold tre, gør klar! Ja, det bliver du vild med. Ah, Anders. Jo, giv det nu lige en chance, ikke? Altså, biler var også en elendig idé, men der tjente vi kassen alligevel. Gør klar til! Hælerbjørn med venner, og en pøl af pis. Og action! Jeg er Hassan, jeg er Hassan. Knaller min kontaktperson og røver hele sæt. Vent på. Godt! Den der! Det er fedt! Den tager vi! Fedt! Altså kolibrien, ikke? Jo, kun kolibrien selvfølgelig. Ja, kun kolibrien.